Velkommen til lodtrækning. Her på YouTube Lotto, hvor det er 100% gratis at deltage. Det er tid til at føle spændingen, når vi nu er nået til denne dags trækning af de heldige tal. Den samlede pulje er vi nu på 250 kroner, og der er præmier til 3 og 4 rigtige, det vil sige, til 4 rigtige er der 200 kroner. Og til 3 rigtige er der 50 kroner, og reglerne er som altid, hvis der ikke er nogen vindere i denne trækning, vil præmien rulle over til næste trækning plus næste gangs præmie. Og skal du være med, skal du skrive dine 4 lykketal herunder i kommentarfeltet under denne video for at deltage i næste trækning. Og de 4 ord til næste gang er cykel, og så dit første tal. Ord nummer 2 er bil, og så dit andet tal. Ord nummer 3 er bus, og så dit tredje tal. Ord nummer 4 er båd. Så er du med i næste trækning, og det er 100% gratis at deltage. Hvis du er i tvivl omkring hvordan du deltager, kan du se videoen om reglerne, som der er link til i beskrivelsen, og tryk gerne på like, det giver større præmier. Lad os udløse spændingen og se om der er nogle vinder. Held og lykke til alle. Så fik vi denne videos tal. I den rigtige rækkefølge vil de se sådan ud: 15, 18, 26 og 28. Og lad os se prognosen, hvad den siger. Der er ingen 4 rigtige. Og der er heller ikke nogle med 3 rigtige. Det vil sige, at puljen går videre. Så vil der være 350 kroner i puljen næste gang. Så husk at skrive dine tal under denne video, så er du med i lodtrækningen i næste video. Husk også de 4 ord. Hvis du er i tvivl omkring hvordan du deltager, kan du se videoen om reglerne, som der er link til i beskrivelsen, og tryk gerne på like, det giver større præmier.